Hey dudes, det kom Kenny her, og inden det helt startede corona tilbage i starten af 2020, der spillede jeg Plague Inc. med en virus, der hed Ronevirus, og ja, det var måske ikke så smart, men vi vidste ikke, hvad det skulle blive til. Men nu er Plague Inc. ude med en ny DLC, som hedder, skal jeg vise jer det, The Cure, Cure Mode, ikke også? Jeg spiller på iPad, fordi den er ikke ude på PC nu, så jeg er nødt til at spille den på iPad'en, men jeg tænker, det er nøjagtigt det samme, og ikke noget problem, og vi er pro gamers, ikke også? Så nu skal vi finde ud af, om vi kan redde verden fra coronavirus og få kuren ud til så mange som muligt. Would you like to play tutorial? Det vil vi i hvert fald ikke. Okay, unlock you with all the system. Vi skal købe den. Jeg skal købe den før. Jeg køber den. Det. Vi vil gerne betale for en vaccine. Okay, jeg ved faktisk ikke, om det er nødvendigt at købe, men nu har vi købt adgang til alle sammen. Vi kunne starte med bakterier, selvom virusen er jo teknisk set en virus og ikke en bakterie. Men hvis vi nu bare starter, det kan jo være, det bliver sådan en serie, ikke også? Hvis I nu liker videoen og godt kunne tænke jer mere, så kan det være, det bliver sådan en serie. Og derfor synes jeg, at vi skal starte med den allerførste. Og vi tager dem på normal, ikke også? Vi tager dem på normal, og vores første virus hedder selvfølgelig Elgebrud. Er det virusen nu, der hedder Elgebrud, eller er det, det kan jeg ikke huske? Okay, assemble your task for select a space to customize your team. Vi kan vælge folk, okay. Vi vil gerne have nogle folk til at advisere for sygdom. Airport controller. Hvordan er reduces chance of disease. Det starter allerede, inden det startede. Okay, cool. Den tager vi. Kan vi det? Nikos, der er penge! Det bliver nej. Advisors. Okay, jeg tror efterhånden, som man spiller spillet, så unlocker vi de her ting, og så kan man måske få dem senere. Men lige nu, der starter vi med 0. Vi har ingen rådgiver, vi har ingen videnskabsmænd, vi har 0 nothing, og vi tror ikke på noget. Mainstream media, det er helt og noget gøjl. Og så, lad os se, hvad sker der så? Er vi startet, eller? Control? Okay. Goddammit, det er jo nyt alt det her. Altså, jeg synes, det kunne være fedt, hvis det var Danmark, der fandt vaccinen. Så nu er det Danmark-Tyskland åbenbart. Okay, sådan. Okay. Alright. Vi har $15 i ressourcer til at finde på en kur. Investigation outbreak. Okay. Vi har fundet et outbreak. Du siger, sygdommen er kommet. Nu skal vi lave en vaccine. Okay, det er fint. Den starter over i Kida. Det synes jeg måske er en lille smule. Det ved jeg ikke. Det er okay. Okay, lad os starte i Rusland. Eller det er vulkaner, det der. Hvis det er vulkaner, så har vi større problemer end virusen, vil jeg sige. Okay, så hvad kan vi gøre her? Vi kan control. Okay, så vi kan gå i vi kan ikke gøre noget. Jeg kan vel ikke gøre noget. Så det eneste, vi kan gøre noget, det er herinde i. Okay, så det koster 4 ressourcer at lære Investigate Outbreaks. Og det er den første, vi skal lære. Så vi har lært den første. Den her virus kommer så meget til at vinde. Elgebrud detected. Goddammit. I Rusland også nu. Okay, rull nu. Hvad kan vi gøre? Vi kan public awareness. Det skal vi ikke. Operation, hvad kan vi mere gøre? Lige nu har vi set up teams of investigators worldwide. Okay, så det har vi gjort lige nu. Government partnerships, furlough schemes, I don't even know. Deploy field operatives, den tager vi. Så kan vi sende folk afsted til at undersøge, hvad det er, der er galt i os. Authority, brief leaders. Vi sparer lige på pengene nu, ikke? Så det der, hvad kan den der gøre? What the crap? Kan jeg flytte den der? Godt, fedt hvis jeg kunne flytte den, ikke også? Okay, rull nu. Investigation required. Kan jeg investigate? Business as usual. No. Luk det hele, mand. Okay, vi sætter noget. Vi lærer noget contact tracing, border monitoring. Touring, det sætter vi op. Det sætter vi. Jeg kan stadig. Hey, nu kan vi gøre noget her. Se nu her. Det er. Kan vi. Ah, de er på vej. De er lige landet i lufthavnen nu. Godt, den ikke var lukket, hva? Har vi flere? Og så flyver den derovre. Okay, sådan. Okay, så vi har field op. Så vi har field operative der nu. Ikke helt sikker på, hvad den gør. Men kan vi få nogle flere af dem? Government partnerships. Det kan vi måske. Emergency care. Den tager vi. Den her tager vi. Jeg er lidt bange for, at jeg skal styre dem her. Goddammit. Alt for meget til, at jeg kan holde styr på det. Elgebrud vaccine ready to research. Okay. Vaccine offers. Okay, det skal være. Hvordan gør vi det? Brief world leaders. Okay, brief world leaders. Det gør vi. Vi har briefet world leaders nu, ikke også? Ja, det har vi gjort. Nej. Hold nu. Okay. Nu er det mere smitsom end tuberkulose. Jeg aner ikke, hvad jeg gør lige nu. Jeg tænker, at det er sådan ligesom Trump har håndteret vaccinen, ikke også? Vi aner ikke, hvad vi gør. Vaccine research. Do it.
It's gonna be the best, the fastest, the most efficient ever nogensinde. Okay, så vaccinen er i gang nu. Start to develop a scene. Required for vaccine manufacturing. Okay, så det tror jeg, vi har gjort nu. Deploy scientific researchers, det tror jeg også, vi skal. Det tror jeg med mig også, vi skal. Very nice. Okay, Kazakhstan investigation required. Skal jeg sende flere folk sted? Altså, hvis... Så jeg har kun det her ening, og så flyver den et nyt sted hen. Men er det smart eller skidt? Korea? Okay, det var godt, jeg tog mine folk ud, hva? nu er det også USA. Det hedder man ikke godt. Og på Grønland! Nej, alle, der har spillet det spil, ved, at Grønland er det de sværeste steder at få, ikke også? Pause. Alle ved, at Grønland er det de sværeste steder at få. Så nu vinder spillet, ikke også? Det er ikke så godt der. Jeg tænker, vi skal... nu tager vi til Storbritannien. Storbritannien har også været presset. Okay, vi har 40 at bruge. Vi kan ikke gøre noget her, vel? Vi kan gøre en natte der. Quarantine. Vi er nødt til at quarantine noget. Force attack country to shut border connections and lockdown for more. Det skulle vi have gjort for den eneste tid! Okay, nu tager vi lige. Kan vi soft? Nej. Europe alert. Ja, det tror jeg, vi gør. Den der. Nu tager vi lige alle sammen alerts der. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det tager vi lige. Sådan der. Okay. Dem har vi nu. Så Asian. Close air access. Kan vi ikke bare gøre det helt med det samme her? De her koster mega billigt. Okay, ikke alligevel. Vi lukker for lufthavnen. Vi lukker for havnene. Det kan vi lige så godt gøre med det samme, kan vi ikke? Oh god, det koster dyrt. Nu har vi ikke flere tilbage. Okay, there we go. Hvad nu det der? Nej. Elliput spreading to lots of countries. Ja, det kan stop spreading. Okay, så denne her. Nej. Det er force a country to short border. Okay, så hvis vi nu lukker... Hvad skal vi lukke ned? Jeg ved ikke, hvad vi skal lukke ned. Vi lukker Korea ned her. Jeg mener Kina. Vi lukker det eller ned. Vi lukker Kina ned. Ikke også? Det har jeg lige besluttet for. Det sætter de ikke pris på over i Kina. Det må bare sige. De bryder sig ikke om det, men det gør vi. Ikke også? Furlough schemes. Protect jobs by paying salaries of staff. Okay, det ved jeg ikke engang, hvad jeg gør. Okay, er vi i gang med vaccinen nu, eller? Accelerated research, den tager vi. There we go. Accelerated research. Nej. Det hjælper. Accelerated og alt muligt andet. Okay, men jeg kunne godt tænke mig, quarantine, at vi tager bådene nu også her. Det er enable. Men vi har kun 5. Hvad gør den der? Closed land borders. Er land borders ikke lukket nu? Vi har lukket for lufthavn. Vi har lukket for... vi har ikke lukket for alt andet. Vi har heller ikke lukket for noget som helst nede i... Er det Afrika, det eller? Det er Afrika. Så Afrika kan køre stadig. Okay, så Afrika er ligeglad. Der er det helt bare åbent. Okay, de holder gang i økonomien. Det er vigtigt at holde gang i økonomien, åbenbart. Det kan jeg love dig for. Vi lukker ned for Afrikas økonomi nu. Kan vi det? Det koster 10! Sådan. Okay. Ingen lufthavn til ingen har åbent i Afrika nu. Ikke også? Ingen fly. Fatality Rage Authority. Okay, så nu dræber virusen så mange folk, at de ikke rigtig stoler på deres regering mere. Og hvis de stopper med at stole på deres regering, så kan vi ikke... Altså, public awareness, det er de så ligeglade med, ikke også? Nu siger vi, at de skal være skinner. Nej, vi har ikke råd til. Vi har ikke råd til save. Det skal de åbenbart ikke. Det skal ikke være skinner. Nej. Okay, vi kører stadig. Okay, vi er på 9% vaccine. Stop. Det er godt, det der. 14% vaccine. There we go. Så vi har kun... authority fat lige der. Nu er der oprør i Kina. Ikke et godt sted at oprøre. Det er ikke et godt sted at oprøre. Okay. Lad os lige sende dem her til Færøerne. Vi sender dem til Færøerne. Kuren skal findes på Færøerne. Det har vi altid vidst. Så hvad er det her? Okay, kan vi sige, at de skal være skinner nu? En super god idé. Self-isolation er også en super god idé. Det ved jeg ikke, hvad er det der. PPE package. Så får de personal equipment ting. Okay, nu skal de bruge... hvad hedder det? Sprit. Nu bruger de sprit. De vasker hænder. De bruger sprit alt muligt. Nu stikker det af. Der er oprør alle mulige steder nu. Det er med mig ikke godt. Vi er kun på 18% med vaccinen. Det går meget dårligere, end jeg troede det her. Okay, operation. Hvad kan vi gøre her? Kan vi... Vaccine manufacturing? Kan vi begynde? Okay, den tager vi. Vi gør klar til, at vaccinen kan komme ud nu. Okay, der er stadig åbent alle mulige steder. Det er så dumt. Det er så dumt. Men det er der. Det er der. Vi har 12 points. Lad os lige få... Kan vi ikke lukke ned for den der... Nej, vi lukker ned der. Men af en eller anden grund, så er landovergangen... Ja, vi burde tage den forfra, den er ikke også? Hvor jeg... Nu har jeg styr på, hvordan man gør. Vi ser lige, hvordan det går først. Okay, authority... Has enough of your incompetent management. You have failed humanity. Har vi så tabt? Vi er tabt! Okay, så hvis man ikke aner, hvad man laver som regering, så til sidst bliver folk så sure, at de siger, ved du hvad, glem det. Vi kan lige så godt gøre det uden dig. Og det var det, der skete her.
Og vi skal vælge, hvor vores hovedkvarter skal være. Den her gang sætter vi ikke vores hovedkvarter i Danmark, de faldet minus. Vi sætter vores hovedkvarter i USA. Hvis der er noget, de har styr på i USA, så er det at beskytte deres hovedkvarter. Det kan vi alle, det ved vi alle sammen, ikke? Så går det rigtig godt. Så går det rigtig godt, okay. Så den her gang starter virusen i Norge og alle steder. Pause. Investigation required. Okay, så det første vi skal have, det er investigate outbreak. Set up teams of investigators worldwide to search for global blablabla. Den tager vi. There we go. Hvad kan vi mere gøre der? Government partnerships. Den tager vi måske også, men vi tager også field operatives. Slight reduce infections when present. Den tager vi. Den tager vi. Okay. Og så tager vi government partnerships. Det er en god start. Vores response har vi 0 af nu. Okay, det er en god start. Så inden vi gør noget, så kan vi ikke... Har vi ikke lige... Sådan. Okay, så sender vi vores field operatives til Norge, ikke også? Til Norge, fordi det er åbenbart i Norge. Virusen er der lige, og det er der, den er startet fra. Jeg vil ønske, at jeg bare kunne lukke Norge. Jeg føler, det er det rigtige at gøre. Bare luk ned for Norge. Hvad skal vi bruge Norge til? Okay, nu er min... Okay, Ellebrun version 2 detektet. Det er med mig ikke godt. I Rusland alle steder. Okay, men kan vi overhovedet stole på, hvad russerne siger, de har fundet noget, og de så rent faktisk har fundet noget? Okay, så det første vi gør, er, nu sætter vi gang i noget social, noget awareness, ikke også? Vi siger til folk, I skal lige chill, ikke også? Der er lige en virus og sådan noget. Clinical treatments, der er vi ikke endnu. Der er vi ikke endnu. Det er det der, det er okay. Sådan der. Nej, nu stikker der af for Norge! Okay, response. Social self-isolation, social distancing! Kan jeg godt love for. Okay. Det er det, der skal til. Det er det, vi gjorde forkert før. Ikke også? Det er det, vi ikke anede, hvad vi lavede før, som vi ved, hvad vi gør nu. Jeg ved ikke, hvordan der... Okay. Awareness Day. Alle ved, Ellebrot er der nu. Hvad gør den der båd? Havde den virus med, eller... Okay, nu. Det der er ikke godt. Det der røde fly, der er ikke godt. Det er ikke godt. Jeg kunne godt tænke mig at stoppe noget... Goddamn, vi kunne godt tænke mig at lukke nogle grænser. Det koster bare så meget. Nu siger vi til dem, de skal vaske hænder. Ikke også? Nu vasker de hænder. Reduces infection. Alt hvad der reduces infection lige nu, det vil vi rigtig gerne. Men vi vil også gerne focus a country shut down border connections and lockdown for a month. Okay, non-compliance with FQs. Skal vi prøve den? Okay, så nu kan vi lukke. Kan vi lukke? Jeg ved ikke, hvad vi skal lukke. Nej. Lad os lige se på, hvad skal vi lukke? Skal vi ikke lukke Rusland? Rusland er et kæmpe land. Når først virusen er der, så kan den sprede sig til hele Asien. Så nu lukker vi eddermame Rusland. Det kan jeg godt love dig for. Jeg har lige haft Putin i røret, og han siger, at det er eddermame ikke i orden der. Men jeg gør selvfølgelig, hvad du siger, Charlie. Jeg stod der 100% på dig. Det kan jeg godt forstå. Rusland lukket. Det er very nice. Vi er ikke engang i nærheden af at gå i gang med en vaccine nu. Kan vi gøre det? Response. Operate. Det er operation. Okay, så skal vi bruge 10 resources. Den skal vi have i gang med det samme, tænker jeg. Skal vi ikke? Nej, okay, så er det nu. Operation. Vaccine. Okay, let's go. Vaccine er i gang. Alle sammen slap af. Okay, nationwide non-compliance in Russia. People are completely ignoring lockdown. What? Fund economic easing og disabled country. Okay. Så vi skal enten skippe nogle flere penge, eller også så skal vi sige, at de godt må alligevel gå ud og sprede sygdom. Okay, rull nu. Kan vi lukke flere lande? Kan vi lukke et andet land i stedet for? Vi lukker Norge. Norge, de vil ældste. Okay, Norway has shut down. Okay. Ellebrot spraying to lots of countries. Ja, men jeg kan ikke gøre det hurtigere, vel, kan jeg? Jeg tror, at man ikke kan. Rusland, alle fint. Authority falder nu. Hvordan får vi authority til at stige? Quarantine. Europe alert. Okay, nu tager vi lige den her på alle sammen. Sådan. Okay. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Men er det de lande, hvor der er smitte i, vi skal lukke ned for? Eller de lande, hvor der ikke længere er smitte i, vi skal lukke ned for? Oh god. Authority falder en lille smule. Skal vi... Okay, nu flytter vi til dem her til Storbritannien. Det er very nice. Vaccinen er på 3%! Det er ikke helt så meget, som jeg havde håbet på, vil jeg sige. Okay. Europa er skrald. Kan vi ikke lukke for Europas... Den her? Oh, det er billigt. Det gør vi. Non-compliance will think increase if... Okay, så hvis det er unnecessary, så gider de ikke. Så bliver de sure. Okay, men det er necessary. Det kan jeg godt love jer for. Okay, Germany bans all flights. Okay, det er det, vi skal bare købe tid lige nu. Vi skal købe tid. De skal have masker på, det koster 15. Men virker maskerne, ved vi det overhovedet? Hvad? Clinical treatments, I don't even know, man. Jeg tror, significantly reduce infection, vi tager den. Vi tager maskerne på. Det virker rigtig godt, synligheden her, så det gør vi. Det gør vi. Vi sender lige vores hold til USA, fordi der begynder at være lidt for farligt i Storbritannien. Det er sindssygt.
Sådan der. Okay, authority er tilbage på 100. Very nice. Okay. Heavy flooding in India. Ja, okay. Okay, så lukker vi lige ned for Saudi Arabia. Okay, vi lukker lige ned for Saudi Arabien. Det vil de elske. Nu har vi Outbreak Intelligence Unit. That will more rapidly set up monitoring stations. Okay, jeg ved ikke helt. Jeg tror, vi vil hurtigere vaccine lige nu, ikke? Hurtigere vaccine. Infection control. Det ved jeg altså ikke. Okay, sliding cruise authority. Kan jeg se, hvad min authority er lige nu? Jeg tror, vi tager... Det her, det må være Asien, ikke også? Close Airx. Det her er Asia Pacific. Okay, i Asien lukker vi nu for flyene. Og for bådene. Ikke også? Jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige at gøre. Det spreder sig. Men prøv at se, den her gang går det meget bedre. Authority falder lige nu. Jeg kan godt se problemet. Hvis nu vi lige siger... Vi briefer den her slightly increased authority. Okay, den steg. Elliput er ikke særlig slem. Hvad er det, en eller anden politiker, der siger? Skal nok... Det er på Grønland! Hvad sker der, Grønland? I ødelægger det hele! Okay, så er der med oprør. Vi lukker... Jeg ved ikke, hvad vi skal lukke. Vi lukker Grønland. De har fortjent det. Godt, vi lukker Grønland. Og så sender vi dem her... Jeg ved ikke engang, hvor vi skal sende dem hen. Olympiade der i Brasilien kører stadig. Okay, nu lukker vi videre med Grønland. Men Grønland er jo lukket. Det giver ikke nogen mening. Oh god, nu stikker det helt af der. Vi lukker USA. Nå, det tror jeg er fornuftigt. Vi lukker USA. Very nice. Okay, hvor mange? Vi har 23. Outbreak Intelligence Unit. Furlough Schemes. Hvad kan den? Decreases non-compliance. Okay. Den kan vi køre os lidt tid med i hvert fald. Authority 2 kan vi også tage. Field Research. I don't even know. Lad os, skal vi have noget mere karantæne? Vi kan lave en lockdown. Vi laver en lockdown i Europa. Det gør vi. Sådan der. Lockdown i Europe has been done. Search protocols. Border monitoring. Den har vi ikke engang. Den sætter vi op. Nu bliver det... Okay. Land border screening koster 11. Contact tracing. Vi har slet ikke noget smitteopsporing. Nu laver vi en smartphone app, ikke også? Det kan jeg godt love for. Okay, nu har vi lavet en smartphone app. De elsker den. Alle kommer til at bruge den. Den er så skøn. Nu er der oprør i USA også. Det er med ikke godt. Der er mega meget oprør alle steder. Der er mega meget oprør i Europa. Kan vi gøre noget? Skal vi åbne op for Europa igen, eller? Er det de gerne vil have? Det tror jeg ikke. Hvordan får vi Europa til at indse, at det er super smart? Operation? Vi gør den her. Okay, så bliver de lidt gladere, ikke også? Nu får de støtte. Se, de elsker det nu. Okay, nu får de lige lidt støtte. Rul nu. Pause. Hvor skal vi give støtte henne? USA har... Okay, vi giver lige støtte i USA. Altså, vi vil gerne have USA, ikke? Kan vi gøre det, eller? Har vi gjort det? Jeg tror, det er lidt af det hele. Vi giver lidt støtte. Vi giver støtte til de her lande også her. Hvordan? Værsgo. Her er der støtte. Ja, du får lige lidt støtte. Slap af. Oh god, mere støtte. Vi kaster bare penge efter dem nu. Men vaccinen er på 42%. Nu får lige... Nu lukker vi altså Grønland ned. Det stikker helt af derovre. Og så sender vi dem her til... Afrika! Og så lukker vi det der land ned, det er helt sikkert. Lidt af tvivl om, hvad det er for et land, men det er... det er Østafrika. Østafrika er ikke et land. Oh god. Kom nu, støtte! Giv dem støtte! Okay, men jeg bruger alle mine penge på den her støtte. Hold nu. Response. Testing capacity. Hvad er det der? Land border screening. Nu screener vi dem i lufthavnen. Det tror jeg er en god idé. Operation. Kan vi få de her vacciner til at køre hurtigere? Den er vaccine manufacturing. Så går det hurtigere, når først vi har vaccinen, tror jeg. Okay. Jeg styrer på det. Den her gang... Okay, authority falder nu. Det skal vi altså lige have styr på. Okay, nu ser du, om du støtter derovre. Værsgo. Der er noget støtte. Se, lige snart de får støtte, så elsker de det. Vi lukker altså det der land. Vi lukker ned her. Lockdown. Okay. Støtte. Det er... Oh god, nu vil alle de andre også støtte. Okay, støtte. I får mere støtte nu! Vi kan også bruge alle vores penge på at give jer støtte, ikke også? Jeg kan også bare lukke jer. Kan vi lukke Europa? Vi lukker Europa. Europa er lukket. Jeg tror, Europa er lukket. Close land borders. Europa er fuldstændig lukket ned nu. Jeg er ligeglad med Europa. Vi anser Europa som værende fortabt, ikke også?
Hvis alt andet end Europa overlever, så er det fint. Så har vi gjort det. Kan vi, okay, vi skal have noget authority op igen. Censorship, ja, det er da en rigtig god idé. Det gør vi. Vi censurerer dem. Det vil de elske. Jeg synes ikke, den steg min authority. Okay, men vaccinen stiger nu. Kan I se det? Kan vi få authority endnu højere? Operation. Det er authority 2. Det er den, vi skal. Authority frozen for one month. Det var det, den gjorde. Okay, vi skal bruge 13, så kan vi få den der op. Og fake news. Det skal vi også have. Det skal vi også have. Fake news, mega godt. Okay, vi er nødt til at give dem noget støtte her. Ja, du får også noget støtte. Støtte til Afrika. Værsgo. Søgning til Afrika. Sådan der. Vi giver dem støtte. De elsker det. Rusland må hellere få støtte. Hvis vi først taber Rusland, så er der med slut. Det kan jeg godt. Det er jo ikke råd. Okay, nu er den så spredt. Ja, det er lidt et problem, at jeg får flere point, hver gang den bliver spredt. Fordi så har jeg jo lyst til at lade den sprede os. Nej, operation. Det er authority 2. Det koster 13. Vi har gjort det. Jeg har gjort det nu. Deploy field operative. Den har vi. Det er dem her, vi skal have. Ja, det er støtte. Det er det, vi skal. Okay, mere infection tuberculosis. Det er fint nok. I don't even give a flying. Sådan der. Sådan der. Men jeg kan godt se, at det er mega hårdt arbejde at være politiker. Jeg sætter pris på, at jeg ikke er politiker til det i dagligt. Fordi det her, det er da mega hårdt arbejde, mand. Okay, Spain thwarts censorship. Okay. Authority no longer frozen. Falder den så bare sindssygt nu, eller? Oh god. Den falder i hvert fald. Her er der noget støtte. Jeg har ikke flere penge til støtte nu. Vaccinen er der om 3%! Oh god. Okay, støtte til Portugal. Det er her. Okay, vaccinen er i gang nu. Vaccinen er i gang nu. Så hvis alle lige chiller i 2 sekunder, så er vaccinen altså på vej. Oh god. Authority er helt i bund. Hvordan får vi den op? Skal vi bruge 18 ressourcer på? Nej, vi kan også bruge dem der. Kan vi ikke? Okay, de koster 7, 13 og 10. Så 7 skal vi have. Okay, government overwhelmed. Ja, det er et problem. Okay, vi har 7 nu. Der. Operation. Der. Nu eftergiver vi noget gæld. Det elsker de. Det elsker de. Så stiger den. Det gør det ikke! Den falder stadig. Den falder stadig. Den falder helt sindssygt. More infection to HIV. Det er skrald det her. Sender vi dem der derovre. Jeg ved ikke hvorfor. Sender dem derovre. Det her, det er mega skrald. Okay, vi har authority nede på 30. Okay, hvad nu hvis vi åbner op for det hele igen? Disable. Vi åbner op for det hele igen. De kan ikke lige at være lukket inde i deres egen hus. Nu lukker vi op for det hele igen. Så vil de elske os igen, ikke også? Ja, værsgo. Giv den gas. Giv den gas. Vaccinen kommer lige snart. Vi får en masse points tilbage nu. Se nu her. Se nu her. Se nu her. Fordi så bruger vi de points på at købe den her. Ja, ja. Og så giver vi noget, efter vi giver noget mere gæld. Så authority er tilbage op. Authority stiger igen. Yeah. Ved du hvad? Vaccinen kommer lige snart, så vi lader dem bare smidt helt sindssygt nu. Det er ikke noget problem. Men hvad, kan vi få en hurtigere vaccine? Fordi Jesus Christ. Operate to research vax. Deploy scientific field operate when present. Hvad gør det? Kan vi så vaccinere igen, eller? Kan vi vaccinere nu, eller? Lidt forvirret. Operation Adapt Society. Den tager vi. Jeg er ikke engang sikker på, har de masker på, eller har de ikke masker på? Hvad? Vaccineproduktionen går mega langsomt. Jeg har brug for en hurtigere vaccineproduktion. Det er da helt sikkert. Okay, hvad gør jeg? Reduce fatality, slight reduce infection. Nej. Jeg skal increase vaccine. Det er det eneste, jeg skal. Accelerate manufacturing. Yes. There we go. Fear slows economy. Jeg er ligeglad med økonomien. Jeg prøver at redde verden. Lige nu også, så må økonomien lige vente 2 sekunder. Okay, nu falder min authority igen voldsomt. Forstår ikke helt hvorfor. Jeg lukker dem jo ikke ind mere. Stol nu bare på, at jeg gør, hvad jeg kan. Mega nede af befolkningen her. Okay, den der gør hvad? Authority frozen for 1 month. Den vil vi gerne have. Den koster 15. Den vil redde os fra at dø, tror jeg. Den er det, vi går efter. Hvorfor tog jeg den også på normal? Jeg er så dum. Kom nu. Vi skal have en. Der var den. Okay. Authority frozen for 1 month. Vi har... Den kan vi ikke. Okay, den der. Fund. Kan jeg... Giver det mening at revert dem her? Jeg kan ikke. Nå, det kan jeg måske slet ikke. Okay, 18 ressourcer kan vi købe noget mere, vi kan bruge. Hvis vi kan få 18 ressourcer mere, eller vaccinen kan komme i gang, ikke også? Så er vi gjort. Okay, vaccinen går mega langsom. We're here to help. Poor infection control. Okay,
Så nu spreder min egen agenda også sygdommen. Okay, det er fint. Ved du hvad? Det er fint. Det er fint. Hvad gør den? Outbreak Intelligence Unit. Vi skal have den der, ikke også? Den der koster 18. Vi skal have 18. Finland debunks fake news. Okay. Vi har 18 nu. Kører vi den her? Så... Oh god. Vi taber nu. Vi taber nu. What the crap? Det er mega svært, det her. Okay, vi var 57% af vaccinen var klar til at blive sendt ud. Jeg ved ikke helt, hvorfor, altså er den produceret, har vi produceret 57%? I don't know. Men folkene gik fuldstændig amok og nedad hele samfundet. Vi nåede det simpelthen ikke. Så det eneste, jeg kan huske at sige til jer, inden vi går, er husk maske. Ikke også? Så slipper vi for alt det her. De kan købes inde på shoppen. Vi ses!